Hej Anshaft, mit navn er YouTube. Lidt en speciel commentary, men med det regelmæssige gameplay i baggrunden. Det er noget League of Legends, og jeg har optaget det med noget, der hedder LOL Recorder, så det er ikke live eller noget. Så det kan godt være, at der er nogle små fejl i, hvor du ikke kan se nogle bar og liv og nogle cooldowns, der ikke passer. Men jeg tænkte, jeg skulle have noget gameplay, der skulle være i baggrunden, og det her, det var relevant. Jeg spiller Rammus, og jeg jungler og spiller sammen med nogle venner. Det er ikke ranked. Jeg hopper decideret ind midt i gameplayet, så det er måske lidt uoverskueligt i starten. Men det er simpelthen fordi, jeg havde et gameplay, der var 26 minutter langt, og jeg havde et gameplay, der var 4 minutter langt. Og mit emne, det var sådan lige midt imellem. Og jeg gad ikke, jeg gad simpelthen ikke at sidde og trække i det her til 26 minutter. Jeg kunne sikkert godt, men det krævede, at jeg skulle research noget meget mere, og det, nej, puh. Så det bliver sådan meget lige ind i midten. Men det jeg egentlig vil snakke om, og det som overskriften også beskriver, det er det her, der hedder SOPA, og det der hedder PIPA. Det er to lovforslag, som er ved at blive vedtaget i USA, som har relativt store konsekvenser for internettet, hvis det her det går igennem. Det kommer nok ikke til at have de store konsekvenser for hverken mig eller dig, som sidder i Danmark, selvfølgelig. Men jeg synes, alle de skal ligesom være bevidne om, hvad det er, der sker, og muligvis kunne tage deres egen stilling til, om de synes, at det her det er ok, eller om det er... Det ikke er noget, som de synes skal være med på. Og i dag er den store anti-SOPA-dag, kan man sige, hvor rigtig mange hjemmesider, de har simpelthen lukket deres hjemmesider for ligesom at vise, at de støtter altså ikke det her projekt. Jeg vil først og fremmest sige, at det er et rigtig stort emne, så jeg ved ikke alt om det. Jeg har undersøgt en lille smule og fulgt en lille smule med på sidelinjen, men har først sådan rigtig sat mig sådan lidt mere ind i det i dag. Egentlig fordi jeg synes, at det bliver rigtig vigtigt, ligesom efter jeg først har fundet ud af, hvad det egentlig drejede sig om. Så der er sikkert en masse ting, jeg glemmer, og der er sikkert også nogen, der sidder derude, som ved mere end mig omkring det. Men hvis du vil vide mere om det, så har jeg lagt en masse links i beskrivelsen. Det er simpelthen referencer til, hvor jeg har fået mine informationer fra, hvor det egentlig er sat op nemt. Det jeg egentlig synes, der manglede det her, det var, at alt det var sat op på engelsk. Og hvis man ikke lige er super til engelsk, og ikke ligesom kan gennemskue alle de her... ting, så tænker jeg, så kunne jeg lave lidt på dansk, og så kunne folk også ligesom få lidt information omkring det. Men lad mig da bare hoppe direkte ud i det, og håber ikke, at det bliver alt for kedeligt at høre på. Hvis det gør, så tryk på krydset op i hjørnet, så skal jeg nok sørge for, at der kommer snart en ny video med helt almindelig gameplay og helt almindelig random snak, som nok er en del mere underholdende at høre på. Men vi tager det helt fra bunden af. SOPA, S-O-P-A, det står for Stop Online Piracy Act, og det er egentlig lavet for, at man skal stoppe folk, som putter ulovlige ting på nettet, som copyright og deler ting via torrents og alle de her ting, som i bund og grund er ulovlige, så det er jo også okay, at det skal stoppes. Det der, hvor jeg ligesom og mange andre også siger stop, det er, at måden de gør det på, det er, det går ind og... hvad skal man sige? Ja, det går ind og roder med nogle ting, som går imod din almindelige frihed, altså freedom of speech og din ret til at sige og gøre ting. Så det er lidt en frihedsberøvelse, den måde, som de vælger at gøre det på. Så det er der, de fleste, inklusive mig selv, går imod det. Hvis man skal tage et rent praktisk eksempel for det, så i Danmark for, jeg tror det er omkring 5-6 år siden, der blev det her faktisk indført i en relativt lille måleforskerhold. Det der rent faktisk skete, det var, at den danske regering besluttede sig for, at de kunne lukke hjemmesider, som havde ulovligt materiale på. Og det her, det var direkte rettet imod hjemmesider, som havde børnepornografi. Og det er jo selvfølgelig en rigtig, rigtig god sag, og det er jo på en måde godt, de gør det her. Men der var en masse skeptikere på det tidspunkt, der var rigtig bange for det her. Ikke fordi, at de godt kunne lide børneporno, men egentlig fordi, at de var bange for, at nu har vi lukket børneporno, hvad bliver det næste? Og det har de rigtig, rigtig meget ret i, fordi det er præcis, hvad der sker. Det der skete, det var, at regeringen kunne gå i retten, eller forskellige firmaer kunne også gå i retten med det her, og få lov at lukke hjemmesider, som var mistænkt for at have børneporno. Og det skete så, lad os sige, at hjemmeside X, de havde en underdel fyldt med børneporno, og en anden del af hjemmesiden fyldt med noget lovligt halløjsa. Så lukker man simpelthen hele skidtet,
for at sørge for, at der ikke er mere børneporno. Så derfor gjorde det, at selvfølgelig der var en masse hjemmesider, der blev lukket, og det var sådan set det, alle var glade på det tidspunkt. Senere hen, så begynder det jo så at blive taget op, okay, skal vi gøre det her med andre hjemmesider, og bruge det her samme lovforslag, bare på en ny måde til at beskytte folk for andre ting. Det næste, der blev taget op, det var jo så The Pirate Bay, som havde ulovlige film og torrents og en masse copyright, som blev brugt til at dele det. Og ja, det var ulovligt, men på den anden side, nu begynder det ligesom at tage en effekt for det næste, kan man sige. Men det gik også igennem. Pirate Bay blev lukket i hele Danmark, og det var jo sådan set, det har også givet en del dramaskrig. De fleste kan huske, at det skete, og folk er da også stadig træt af det, kan man sige på nogle måder. Men igen, nu er det ved noget tid siden. Hvad bliver det næste? Det jeg fortæller her, det er sådan set det der er ved at ske i USA i bund og grund med Pirate Bay. Ulempen ved, når det sker i USA, det er, at rigtig mange af de store hjemmesider, som vi bruger til dagligt, det vil sige Google, YouTube, The Pirate Bay, som var et eksempel, rigtig mange hjemmesider, de har jo fået i USA. Så hvis det her det bliver lukket i USA, det betyder, at det lukker nærmest al aktivitet, der er på de her hjemmesider, de her programmer, de her koncepter. Så det gør jo også, at alt bliver lukket. Altså det bliver simpelthen, når det først er lukket, så er det ikke bare i Danmark, det bliver lukket, så bliver det lukket i hele verden og i USA. Og så er der jo ikke nogen grund for virksomheden til at fortsætte. Så det er jo rigtigt nok, at mange af de hjemmesider, som er henblik på at blive lukket, det er hjemmesider, som opretholder noget med copyright. Men der er også rigtig mange ting på den hjemmeside, som ikke opholder copyright. Og det materiale vil også gå tabt. Og det er jo her for eksempel YouTube kommer meget ind i billedet. Der er jo ekstremt mange brugere, som uploader ting til YouTube, som er copyright. Og som det står nu, så er det jo brugerens skyld, når han opretter noget med copyright. Og så er det jo ligesom brugeren, der skal tages action imod. Det vil sige, luk brugerens account, hvis han har uploadet noget filmklip eller nogle sange, som ikke er lovlige. Og det er jo her, hvor deres strike-system og de her ting, de kommer ind. Så hvis jeg havde lagt en sang ind over den her, som egentlig var copyright af en kunstner eller et pladeselskab, så vil den højst sandsynligt genkende det, og jeg vil få et strike, og lyden vil blive fjernet af de her ting. Men de vil ligesom tage det til det næste skridt, så det vil sige, at selvom der er en masse brugere, som uploader en masse ting, som ikke er ulovligt, så kan de stadig lukke YouTube, fordi at der er også rigtig mange, som uploader noget, som har copyright. Så lad os sige, at det her eksempel går igennem, og de vælger at lægge sag an mod YouTube, altså regeringen vælger at tage det her op, og det bliver gået igennem på domstole og diverse ting, så kan man i princippet lukke hele YouTube. Det er lidt et dommedagsscenarie, det ved jeg godt, sker det nu, og hvad nu, men rent bogstaveligt talt, så kan det her godt ske på sigt. Og det er derfor, det her det er sådan rimelig farligt, og der er rigtig mange firmaer, og rigtig mange, som støtter det her. Så når de går ind den 24. januar og stemmer om det her koncept, så er der rigtig mange, som støtter op bag om det. Så derfor er det også vigtigt, at rigtig mange går imod det, for ellers så vil det her gå igennem uden problemer. Men der er rigtig mange amerikanske hjemmesider, det er jo nok primært amerikanere, som skal gå op imod det her, hvor de samler underskrifter og de her ting ind. Så det er rigtig godt, der er opmærksomheden der, men jeg synes også, igen, det er godt nok, der er lidt opmærksomhed uden for USA. Simpelthen fordi USA er så stor del af internettet, så hvad der sker i USA, det kommer til at vedrøre os alle sammen, fordi at det er jo ikke kun danske hjemmesider, vi sidder på, vi sidder jo også på udenlandske hjemmesider. Der hvor det egentlig skete for mig den anden dag, det var, at fordi mange hjemmesider, de har valgt at blokke deres hjemmesider i dag her den 18. for ligesom at vise, at de er imod det her, og så viser det ligesom, hvordan hjemmesiderne kommer til at se ud, hvis nu det var blokeret. Det er sådan nogle hjemmesider som wimp.com, reddit.com, og jeg kan da se, det går da en lille smule ud af min dagligdag. Ikke noget forfærdeligt, men det går da lidt ud over ens dagligdag, fordi dem hjemmesider browser normalt, og de har ikke været oppe i dag, og så har man sagt, nå, ja, okay, det er jo bare en dag, så er det jo fint nok. Men forestil dig, det var hver dag, at din yndlingshjemmeside, den var nede. Hvis man skal drage en parallel direkte til den virkelige verden, hvordan det her system egentlig er, så vil det jo være meget ligesom, lad os sige, en bank, en helt almindelig bank, de er jo lovlige, og de gør jo deres ting, men der er en håndværker, som har sorte penge i banken. Det er måske et meget lille eksempel, man kan sige, der er måske en forbryder, som har hvidvasket nogle penge, og de ligger i banken. Og det finder regeringen ud af, så i stedet for at gå direkte imod personen og sørge for, at han bliver straffet, så kan de inden det gå direkte imod banken og lukke banken.
Så der er måske, lad os sige, der er 1000 kunder som i den her lille bank, som er glade og lovlige kunder, men de kan ikke have deres penge i banken længere. Men den her ene tyv, han bliver jo selvfølgelig også frosset ude på den her måde. Men det går ud over mange flere, end hvad det egentlig burde gå ud af, hvem der egentlig er den strafbare her. Så det er det, jeg synes, der er sådan lidt sindssygt. Hvis man skal snakke lidt om, hvordan de her 2 lovforslag, de rent praktisk fungerer, så bliver det rigtig, rigtig teknisk, og det er også der, jeg falder lidt af. Men det egentlig vil gøre, det er, at de kan blokere deciderede IP-adresser, og de kan blokere deciderede DNS-servere, som gør, at de bliver umulige at komme ind på fra steder af. Dog er der vil altid være en måde at omgå det her. Og som store selskaber som Cisco, Google og Yahoo har været ude at sige, så selvom at man blokerer det her, så vil der altid være en måde at omgå på det. Men fordi at de faktisk går ind og retter i en masse DNS-koder og forskellige ting i internettets almindelige struktur, så for at folk de skal begynde at omgås det her, så vil det gøre, at nettet generelt vil blive mere usikkert. Også for den enkelte person, altså det vil ikke være nok bare lige at have et almindeligt antivirus-program, fordi at du er allerede gået ind og snyder den almindelige sikkerhed for at komme til de her hjemmesider, og derfor vil du helt automatisk være mere usikker på nettet, kan man sige. Men selvfølgelig, det her det bliver rigtig, rigtig, rigtig teknisk, og det er også derfor, at her der taber jeg sgu lidt sporet. Men det værste er, synes jeg, det er, at de folk, som sidder og beslutter det her lovforslag, dem der har lagt det på bordet i første omgang, dem der støtter det, og dem som egentlig skal trykke på knappen og sige, ja, det her lovforslag, det går igennem. Det er jo ikke folk, som er almindelige brugere af internettet. Og det har de også der selv sagt. De har sagt mange af dem, at de er ikke nogen, som bruger almindeligt. Det er jo dommere, og det er politikere. Hvorfor skal det være i deres hænder at beslutte det her, når rigtig mange af dem ikke engang kan finde ud af at bruge et mus-tastatur? Det er folk, som ikke ved præcis, hvor omstændigt det her det er, og hvor stort et medie internettet decideret er. Jeg kunne bare forestille mig et scenarie, hvor, lad os sige, YouTube bliver lukket, Facebook kan blive lukket. Facebook, der kan du også dele musik, SoundCloud, alle de her fotobucket og forskellige hjemmesider, man bruger til at dele billeder og små klip, hvis de alle sammen bliver lukket, prøv at tænk på, hvor mange folk, som går op i piratkopiering og går op i at omgås de her ting i forvejen, hvor stort det vil være for dem at kunne lave et system, så man kan komme udenom det her. Og alt det her, det vil komme til at formindske den generelle sikkerhed, der er på nettet, og generelt gøre, at internettet det ikke bliver det gode medie, som det er i dag. Så seriøsiteten er der i hvert fald, og omstændighederne er også rigtig nemme at forudse, at det her det vil blive fucking kaotisk. Og det værste er, i bund og grund, det her det er lavet, fordi at man gerne vil beskytte film og musik, og i princippet sørge for, at i stedet for folk de downloader piratkopieret musik og film og spil, så sørge for, at der bliver solgt flere Hollywood-spil og flere Hollywood-film. Så hvorfor gå alt det her igennem for at formindske en piratkopiering? Det som firmaer, som selv laver mange spil, og som er nogle af de store udviklere i dag, Ubisoft og de her, de har jo også selv sagt, at det er ikke en lovforslag, der skal til for at sørge for, at der er mindre piratkopiering. Det er simpelthen en service, der skal ydes fra dem, som udgiver spil og udgiver musik, at de kan give en bedre service og mulighed for brugeren, end en, der piratkopierer gør. Og det er jo her sådan nogle ting, som Steam kommer ind i billedet. Steam har jo været med til at formindske så meget piratkopiering, fordi at de giver en service, hvor du kan downloade spillet direkte ind i din Steam-account, og du kan være social med dine venner, når du har det her spil og sådan noget. Og hvis du ikke har det købt igennem Steam, eller ikke har et originalt spil, så har du ikke de her muligheder. Så i mine øjne, så de ting, som formindsker piratkopiering, det er sådan noget som Steam. Personligt, så jeg har da piratkopieret en masse, fordi at, det var da meget nemmere, end at skulle gå ned og købe det, plus du skulle ikke betale for det. Men det har jeg fuldstændig droppet. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har piratkopieret spil. Simpelthen fordi, at Steam er kommet på markedet, og hvis jeg skal have et spil, så kan jeg på samme måde downloade det direkte. Jeg betaler selvfølgelig for det, men jeg betaler efterfølgende også for en service, der gør, at jeg kan spille sammen med alle mine kammerater, som også har spil købt over Steam eller originalt. Så
det jeg bare ville ønske, det var, at folk de ville arbejde mere i den retning, ligesom Steam har gjort, og ligesom bruge nogle penge sådan rent globalt på at forbedre det. Men det er jo ikke det, der sker. De vil hellere lave en total blokering, så man kan sælge flere spil og bla bla bla. Så det synes jeg, det er simpelthen decideret til grin. Men der er sådan set ikke så meget mere at sige om det. Jeg håber ikke, det har været decideret mundlort at høre på, og du sidder og sover i din kontorstol lige nu. Men altså lige til sidst som en opsummering af det hele, så er der 2 kendelser, henholdsvis SOPA og PIPA, som vil blive stemt om den 24. januar. Hvis de her går igennem, så giver det faktisk den amerikanske regering og mulighed for at gå i retten med den her kendelse i baghånden for at lukke forskellige hjemmesider af al type art, som har den mindste smule copyright på deres side. Og det er jo som det jeg bruger allermest, YouTube, og som du måske også bruger ekstremt meget, men simpelthen også sider som Facebook, SoundCloud, musiksider, nyhedssider. Altså i princippet kan de også gå ind og lukke propagandasider, som foreslår, at vi kæmper imod det her. Hvis de havde den her lovforslag lige nu, så kunne de jo gå ind og lukke hjemmesider, som decideret lavede propaganda imod en regering. Så det er fuldstændig sindssygt. Så derfor håber jeg, at jeg håber ikke, du skal i princippet ikke gøre noget efter det her. Du skal i princippet ikke sige, puha, jeg stiller mig ned på Rådhuspladsen nede i min lokale by, og stiller mig med et skilt og i en mærkelig uniform, hvor der står et eller andet smart slogan, og så skal du stå der, og du skal hungre dig selv, og alle sådan nogle ting. Du skal ikke gøre noget. Jeg synes bare, det er vigtigt, at folk de er opmærksom på det, og folk de har mulighed for at tage stilling til noget. Jeg har noget, du kan snakke med dine forældre om ved aftensmaden i morgen. Og det var sådan set det. Jeg håber, at det var værd at høre på. Jeg skal nok sørge for, at der kommer en video meget, meget snart, som er FFA nummer 6, tror jeg, hvor jeg påner nogle noobs, som jeg plejer. Men vi snakkes. Moin.